Hej alle sammen, velkommen til byggespawn i Goldcraft. Jeg fandt ud af, hvordan vi fik fjernet den der playtime top med siden, og jeg fandt ud af, hvor lang tid jeg rent faktisk selv har spillet. Er I klar? 105 timer har jeg spillet herinde. Det er lidt sygt lang tid. Så jeg synes bare, at vi skal komme lige i gang, og så få lavet det skide plade der sport færdigt. Det er jo en hestesag. Og så gør vi sådan her, det er bare midlertidigt. Prøv. Og så tænker jeg, at vi har til. Jeg laver en hemmelighed her et eller andet sted. Jeg ved bare ikke, hvor eller. Det må jeg så selv. Det finder jeg lige ud af. Så gør vi så for den her, den kommer ned. Så går vi ned og sådan der. Notes til her, det er den første og sikkert den værste klokke, jeg nogensinde kommer til at lave. Så gør vi sådan her. Ja, klart. Sådan. Så tror jeg, vi er sådan nogenlunde færdige her. Ja. Jeg tror, det bliver lidt hul nogle gange. Så det næste, vi skal nu, det er, jeg tænker, at jeg laver resten af det her naturnød off-cam, for det tror jeg ikke, det er ret spændende, ærligt talt. Så, hvis vi så ser her bag bakken, så kan det være en god hemmelighed. Så gør vi bare lige sådan, screw everything, duk. Og så der klarer vi det her, og så laver vi en dør. Det er jo door, fordi det er engelsk. Og så går vi sådan her. Hopper op lige. Shit, selvfølgelig der er det. Så tænker jeg lige, at vi skal have nogle torches. Det vidste jeg ikke. Nå, det ved jeg nu. Og jeg tænker, at vi godt kan grave op nu. Fakkel. Boom. Godt. Og så gør vi sådan her. Så graver vi op. Random hole. Så løber vi lige ind. Jeg tænker, at i stedet for det her, så gør vi sådan her. Så kommer vi ud der. Jamen, så gør vi bare sådan her. Og hvad skulle der se magter i hvert hemmeligheder alligevel. I hvert fald lidt lige nu. Sådan, skal være. Flikker der. Sådan. Og der var aldrig nogen, der fandt ud af, at der var noget der. Tænker sådan, hvad skal vi så lave? Vi kan jo gå i gang med eller andet. Jeg tænker, at vi holder en pause fra sporten, og så begynder at spille noget Towny. Home base. Jeg tænker, at vi kan jo tage og så skaffe nogle level som noget shit. Hvor er en mobblocks? Den er her. Hvis jeg kan lyst til at lave et rum til mobbrødder nu. Fordi jeg har rigtig mange mobbrødder.
Også lidt mange interpels. Dog jeg har været inde og dræbe interpels. Nu skal jeg gøre det igen lige nu, hvis jeg har lyst til. Så har vi alle sammen behåret. Alle skovsene. Because I know I would like better in the nether. Så er det. Ja, der vil jeg lave en bygning. Så skal man bare lave et lys noget. Ej, helvede, sådan ser det ikke. Helt talt. Når vi har placeret det lys, så tænker jeg, at vi skal spille lidt noget andet. Fordi det er fedt nok at spille herinde. Ja, det fejler ikke noget. Det gør bare at være træt i længden, bare trænge til at komme væk og så slappe af. You ain't got the eye on. Der er mange faktorer. Så er det her stadig løst op. Så tror jeg lige hurtigt, bare for at tiden til at gå lidt mere, så tror jeg, at vi skal lave den show. Vi tager lidt mobhoderne og placerer dem herovre på væggen. Mobhodet. Zombierne. Og så tager vi creeper, enderman og som pigmen. Så mangler vi skelet. Kan jeg finde, for at få enderdragens hoved. Så hvis det blod, tror jeg, vi dræber enderdragen. Så løfter vi down. Så på den måde. Så det her skal... Jeg ved det ikke, jeg har talt. Sådan. Så tænkte jeg, hvad kan vi lave herinde? Vi kan jo trods alt gå rundt og så se på folk har bygget. Ja, lad os prøve at tjekke om den her den er blevet. Man kan se mere som på det. Jeg fatter ikke helt, hvad der skal ske. Jeg tror, det er meningen, der skal stå brewing stands her. Der er nogle water bottles, så det er sindssygt meget shit. Holy crud nugget. Mælk, der står i. Chests. Water bottles. Shit, andre ting, så her. Er du sindssygt mange? Hvad har du lavet, Mælk? Ja. Så vil jeg gå over til Mælkes bulk storage herovre, fordi der er potions, vi gerne skal få. Så ja. Mindfucks, der står han jo, der er Mælk i. Hej Mælk. Du er på kamera. Vi har buff. Jeg har helt stor. Bastian has mine 3 diamond dollars. Det skriver vi her. Vi kan. Se der nogen. Så flipper jeg. Ja. Så. Kan det have MG, jeg snakker om ham bare deroppe. Hvad var det, den var fed? Playtime top. Så det var 116 timer, vi er næsten deroppe. Vi skal bare lige spille lidt mere. Og så Playtime time clear. Sådan. Ja. Hvad er det? Vandmelon? Ja, shit, der er gode penge der. Så crafter vi. 1, 2, 3, 4, 5. Duk. For jeg går på nogle flere penge. Men i næste episode, så har jeg tænkt mig at skaffe masser af levels.
Så vi kan defeat Ender Dragon og få en chance og nogle nye ting i næste episode. Det går hyggeligt. Hyggeligt nok at stræbe Ender Dragon. Ender Dragon med nogle venner. Så måske kan man mælke med, det ved jeg ikke. Fejl. Sådan. Der er en godslag penge der, og så har vi lidt mere. Så har vi 7, 8, 9, 10. Der er 10 hotbar. Okay, jeg skider bare. For jeg elsker hotbaren, og den kunne virkelig godt til at blive noget større. Var det alt, der var? Det var jeg for meget. Og der er lidt mere. Vi kan lige noget for lidt mere penge her. Så det ser til sidst, tror jeg bare, det kommer til at være pengetjening. Og vi skal også bruge de her til noget. Eller sikkert overhovedet ikke nogen af. Og der er en del der. Men ja. Så vi lige tage høsten. Nej, den har jeg bygget. Den tog lidt sindssygt lang tid der. Så kan vi gå herud. Det er herude. Der kan se den der kæmpe tennis derovre. Det er en kyllingfarm. Så kan vi gå herud, så vil jeg åbne en chest der, og så bare slutte alt det der. Eller, der er ikke nogen, der gider at fjerne det, bare det. Jeg havde det placeret den her, men det er nok også fint, fordi det er sikkerhed af første sal. Så, nu kan vi hoppe over til basen med alt det her. Så jeg lige hurtigt ved at organisere vores inventory. Min bil gør bare sådan en blok, jeg ved ikke om jeg kender det. Så går det sådan her, sådan der, sådan der. Sådan, så er tingene ikke organiseret. Så kan vi tage sådan der, sådan der, sådan der, sådan der, sådan der, og sådan der, og fakler. Organisation for the win. Agurk, jeg kommer over til en kaktusfarm for at stjæle dine ting og så sælge dem. Så sådan der altså. Hvem bor her egentlig? Ikke hos. Vi kan bare nakke den sten. Lol, hun er lidt mad. Hvis jeg synes, at det er meget mad, så prøv at se, hvad det her mægler mad, jeg har her. Det er egentlig et fint, fedt sted for et hus. Du kan bare lige give den en smøring. Det er bare grimt. Det er silerne, jeg kan bælge til. Det hjælper ikke mere silerne. 25 stykker kul minus. Kun til silerne. Oh my god, den er dårlig. Prøv at se den her. Efficiency 10. Så den er efficiency. But opportunity. Hvor dårligt. Silden for fixed cruise. Jeg tror faktisk ikke, Silden spiller mere. Fordi Silden var en af dem, men der er ikke rigtig nogen, der kunne lide. Det er meget chokant, det der. Mein Gator kommer fra Danmark. Der ligger en hel del lister af. Men først og fremmest, lad os tage alt det vi kan bære. Bum. Og der er det mere. Så hopper vi over til home, base.
Og så får vi det transporteret herover i kæmpe kister. Jeg klæder lidt læk. Jeg har lidt mange ting herover. Så har vi bare nogle chests. Kan vi sådan her. Og så kan vi sådan her. Placerer vi dem bare helt mange overalt. Og så fylder vi kaktus i den her. Og så fylder vi bare resterende ting til hernede. Sådan. Altså sindssygt, hvorfor har jeg og den er helt nede på 20 fps, 20 fps. Der er bare skruet flashback. Så bytter vi til kaktusfarmen, så bare vi boom, kaktus. Så bare back igen. Prøv op. Back. Tager det. Går ned. Tager det. Der er ikke noget der. Nej. Tager det. Jeg tror det er det sidste. Så bare back. Og så har vi flere kaktuser. Så er der en lille smule mere. Der er mere på. Så skal vi flashback. Så næste episode, så skal jeg nok så ud. Når så for at blive solgt alt det her. Alt det her shit, det skal sælges. Og så install, det er jo det man købe, og det er jo fedt nok, fordi jeg købte en sted, så fik jeg tyren igen. Så har vi en indchest eller andet sted. Nå, tror jeg ikke, så jeg tror bare, vi skal sætte os ned herovre. Så er det meget random shit ting. Så tager vi det her. Og det her. Og så skal vi warp. Stack. Sure. Sådan. Herovre. Så er vi en pumpkin. Sæt lidt mere melon. Og så skal vi slash back. Så er det lidt mere kaktus. Back. Og så kan vi sætte kaktus her for penge. Så 24 kaktus for 128 kroner. Jeg prøver chokolade, skal vi kalde det. I don't care. Jeg spiller bare. Så er vi klar efter den her. Og nu er det her. Det spammer vi lige den her. Fordi vi skal have alle pengene. Det kan vi få. Fordi nu står jeg faktisk mangler 1 million. Lidt mere kaktus. Sådan, back. Sådan, og så bare skrue back. Og så vil jeg tage boom. Jeg tror, det er dig, der skal være på den. Så alt det her kylling her, det skal bare væk, for de skal over i madkisten. Og så kan man nu kigge den her Fortune 3, jeg bruger 30 levels på den. Den er rigtig dårlig levels. Jeg vil gå lave med testen først. Så når jeg kigger ind i min madkiste, så vil vi blown away. Spædøs. Nej. Forkert. Spædøs. Så alt dem med jeg har. Det er det gør han. Og så er det lidt mere nedenunder. Jeg skal strække mig. Det er også et perfekt tidspunkt at afslutte for i dag, så tak fordi I gad os med. Mit navn er Andy. Så kan I gad os med. Mit navn er Andreas. Her går jeg ind i gaming.
Og vi ses i den næste episode, hvor vi måske dræber Enderdragen og får nogle nye tools enchanted. Bye bye!